Slate 15, optagelse 15, episode 15, feed, julekalender. Woo! Vi lukker øjnene. Åben munden. Ah, okay. Ej, det mener du ikke. Ah, bare åben igen. Som om vi ikke kan se noget. Er det bare mig, eller dufter der lidt af noget mærkeligt herinde? Jeg synes, der begynder at dufte en lille smule af noget fisket-agtigt. Ja. Tim, må jeg lige sige noget? Eller skal det serveres lige med det samme? Kan vi ikke bare lige hurtigt sige? Så vil jeg simpelthen lige sige... Jo, for det første, velkommen til. I dag er det den 15. december. Hvilken dag på ugen er det? Det er måske en søndag. Åben telefon og kig på det. Nej, nogen siger det onsdag, nogen siger det torsdag. Jeg ved ikke, hvad dag det er. Det er jo faktisk også. Det er jo pisselig meget. Mm. Er det ceviche, du har lavet? Så ved jeg godt. Og så døde det. Altså, så var den død. Er det GT? Ej, det er min yndlingsdrink. Jeg skulle have lavet en afrikansk ret. Der var en hel masse ting, jeg ikke kunne få. Så hvad laver vi altid på YouTube-kanalen? Mad med smør. Laver det ceviche. Der var altid ceviche med i alle afsnit. Så jeg har lavet en asiatisk inspireret torske ceviche. Tænk den ultimative julespise hjemme hos Jakob Sjørsson. Det må være gin & tonic og asiatisk inspireret ceviche. Det er simpelthen ceviche. Din gave til mig, det her? Ja! Det glæder mig. Skal vi ikke have noget drik også? Jo. Men vi kan jo lige starte med at få det her op, ikke? Så har jeg lavet en ceviche marinade på østerssås og soja og chili og lime og kærlighed og hygge. Lidt chili, forårsløg og skalotteløg. Ja. Yeah. Og koriander. Meget asiatisk inspireret, synes jeg. Ja. Jo, det kan godt lide. Og dertil, der skal vi have din yndlingsdrik. Ja, ej, hvor spiller smart nu. Og så tager vi den gode geranium til. Den kan noget. Det glæder mig til, det her. Ja. Det smager godt. Skål. Skål. Godt lige, vi kan komme op i den der skål der. Altså det... Jeg har nemlig valgt den her greb i stedet for den almindelige tonic, fordi greb og så ceviche, det smager jo bare pisse godt sammen. Det er ikke så meget at drikke bare, vel? Jeg glæder mig til at smage på den her asiatisk inspirerede ceviche. Det er helt nyt. Mm. Ja, det smager kraftigt godt. Og sukker og salt. Og så har den ligget i 24 timer. Og så har jeg lige smidt marinaden på for 10 minutter siden. Er det godkendt? Ja, det er klart godkendt. Mm. Julen i den. Det er det, du spiser juleaften. Den er ikke helt julet. Hvor skal du være? Jeg synes faktisk, du har været i dag. Skal vi? Sådan der. Det var fred. The peacemaker. Ja, fred. Skål. Skål på det. Der er intet, folk kan forenes over som en ceviche. Det er det. Ja. Og det er ligesom julen, ikke? Det er lige der, hvor man lige kommer sammen og lige... Så det er det, der med jul at gøre. Det er en forening ceviche. Ja. Ja. Så blev julen endelig genvundet igen i år, ikke? Ja, det gjorde den. Nå, vi skal have fundet på en quiz. 1600 kroner gavekort til Fit Bistro. Og der bliver trukket løgn på Instagram for min profil i morgen kl. 10. Hvor næste afsnit af den her julekalender også kommer ud. Men hvad er spørgsmålet? Ja, det er jo det store dilemma. Jeg tror, du skal suge meget ind. skal vi ikke lave det? Kasper, han er jo faktisk også... du er faktisk lidt en rapper. Kasper, han laver faktisk nogle sindssygt fede beats og sange og rapper og alt muligt med hans bror Mads. Hvad hedder, må jeg kalde det rap, eller er det sådan noget? Ja, men det er måske mere sådan noget. Så dagens spørgsmål, det er, hvad hedder Kasper og hans bror Masses musikgruppe, hipster trans, shit, albaniøl, fyn. Ja. Hvad hedder deres gruppe? Skriv det i kommentarfeltet ned for og vinde gavekort på 1600 kroner. Hvordan finder de nogensinde ud af det? Jeg har sagt, at sangen hedder Dags. Nå, okay, sygt. Der var en lille ledetråd der. Hvor skal jeg hænge ham her? Jeg synes faktisk, den var spidsenklasse, men den var ikke rigtig noget jul over det. Ja, julemiraklet. Ceviche-miraklet. Er vi færdige? Ja, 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 godt nok. Tak for dag, vi ses i morgen. Og subscribe. Hej, hej.